Hvor er vi henne, Gert? Vi er i biografen. Hvor er min hammer? Den er her. Er du da sur? Nej, men det bliver vel. Ah. Der er virkelig meget slik, Gert. Ja, jeg kan ikke tåle sukkerkris. Det ved jeg godt, lad mig være. Tror du, de har Coco Pops? Det ved jeg ikke, lad mig være. Ah. Dumme jordbær. Det er en underlig bækskrist. Der er også mange gule ting, Gert. Ja, ad. Lad os finde noget andet, Christen. Hallo dig. Hvor er der slik med skinkesmag? Jeg arbejder ikke her. Hej, det er leg. Det ved jeg ikke. Hey. De har ikke nogen Coco Pops, Christen. My bigs. Ja. Ha, man kan købe piller, Christen, i mange farver. Man kan også købe sne. Mærkelige bigs. Man kan få noget at drikke her, Christen. Der er virkelig højt til loftet, Gert. Det er nøjeren. Ej, hvorfor gjorde du det? Undskyld. Godt. Pas på, der er højt til loftet. Har du set loftet, Gert? Det er ikke noget kernemælk, Christen. Jeg tager lige nogle popcorn. Men pas på loftet, Gert. Jeg har heller ikke noget porløjjuice. Ej. Nej. Tak. God fornøjelse. Ho, I kan jo ikke springe køen over. Vi springer da ikke. Nej, vi går stille og roligt i en vaffelhæst. Det var altså først de andres tur. Jamen, vi skal have de her popcorn, og så skal vi se en film. Okay, hvilken film kunne I tænke jer at se? Hvad skal vi se, Gert? Har I en film om kernemælk? Eller om en hammer? Ah, det tror jeg ikke. Jamen, hvilken film har I så, Kassemand? Hvad med den nye Spider-Man? Er der noget gult i den? Noget gult? Jeg skal også i seng om en time, så filmen skal ikke bare i evighed, vel? Nej, og lyden må heller ikke være for høj. Det var den sidste. Jamen, hvad så med den nye Jurassic World? Den handler om dinosaurer. Du er altså ikke så pæn. Hej. Ad. I får to billetter til Jurassic World. Jeg kan ikke få luft, Gert. Har mærket, at det er nøjeren. Hvorfor har andre mennesker kristen? Det ved jeg ikke, men nu bliver jeg sur. Jeg sagde det jo. Hej. Lad os sætte os i midten. Der er hul i mit armlæn, Gert. Det er underligt. Ja, der er også hul i mit armlæn, Christen. Måske er det til drikkevarer. Nå ja, godt lavet, Gert. Hvorfor der drager med i filmen, Gert? Det er underligt. Ja, lyden er også alt for højt, Christen. Skærmen er også for stor. Jeg får ondt i ørerne. I larmer, I to. Det er filmen, der larmer, dumme mand. Ja, der er også alt for højt til loftet. Vi skal tage vores piller, Christen. Nå ja. Filmen er kedelig, Christen. Christen. Jamen, lad mig være. Jeg sagde, filmen var kedelig. Ja. Jeg skal lige ud og tisse. Hvad med at kigge? Hey, my film. Ej, sæt dig.
Hey, kan vi så få noget ro? Det var da belastende. Hvorfor er der en kanin, der snakker nu? Det er fordi Bambi sidder fast. Nå ja! Hvad foregår der nu? Ja, undskyld alle sammen. Vi har haft en fejl i projektorrummet. Hvorfor fanden ser vi Bambi? Ja, jeg ved ikke, hvad der er sket. Jurassic World kommer på lige om lidt. Skøn jer! Mærkelig biograf. Jeg skal lige ud af kisse, Christen. Nå, klokken er 19, Gert. Vi skal hjem og sove. Sådan, så kører vi, Gert. Husk, at vi har brødende fjeldsted ting. Det var det, jeg sagde, Christen. Ja, vi har trøjer med os på, så husk at købe den, kassemand. Vi har også trøjer, hvor ærmerne er klippet af. Ja, den er her. Ja, den er gul, Christen. Det havde jeg ikke set. Nå, den kan man ikke købe, men vi har den i blå. Ja, man kan købe den på internettet nede under. Nu skal jeg have Coco Pops. Ja, jeg slukker den igen.